mand. Ej, så! Kan ikke have den? Hej, jeg hedder Sebastian. Jeg er lidt godt i hovedet. Du vil tro, at det her det er sjovt. Men så sytråd skal man have næse for. Og for enden af sytråden er der en du. Kan du se? Du. Ligesom noget andet. Og så tager man duden her og putter op i næsen. Og sådan. Det gør lidt ondt nogle gange. Den er 110 meter. Og det kan ske. Sådan. Så stemmes nu. Vi ser igen. Vente. Vente. Så er det. Det var godt. Det kilder. Jeg har haft så meget her. En gang. Jeg håber ikke, min mor skal sige nogle bukser ved det. Så er det din tur.